vi mangler lige Peter. Hej Peter. Hej. Hej. Skal jeg prøve at skriptere dig? Må du gerne. Hvad vil du gerne prøve at skriptere sig i? Yes. Kan det være et valg? Vil du vælge? Jeg har sådan to, og så kan du tænke mig. Skal jeg straffe valget? Ja. Okay. Altså, det ene handler om at sadle op, for at gribe dit begreb for. Og det andet handler om magt. Nej, sadle om. Jeg tager sadle om. Okay, men det vil jeg også have valgt. Godt. Det var faktisk ud fra sådan lige stemningen. Ja, super. Ja. Det er sadlet op. Hvad er det for noget? Det handler jo om at gøre noget på en ny måde. Gøre noget på en ny måde. Eller gøre noget nyt. Ja. Jeg ser for mig sådan, ja, selvfølgelig hesten og skal vi sæde det på en anden måde. Altså, vi skrider en anden vej. Hvad så den her vej, nu rider jeg en anden vej. Hvad er der på den anden vej? Ja, det ved jeg ikke. Okay. Ja, altså, det er sådan lidt ukendt. Ja, det er ukendte. Ja. Ikke, og utrygge måske også. Okay. Men hvis du rider den anden vej, i forhold til den vej, du vant skal ride på, så dukker der nogle begreber op som utryghed. Og ukendt. Og ukendt. Ja. Hvad vil de begreber dig? Jeg må umiddelbart tænke, at de vil fastholde mig i vanen, eller i det, jeg altid har gjort. Ja. Fastholde dig. I det trygge, bekendte, Ja. ufarlige, kedelige. Kedelig. Måske også, ikke? Altså, ja. Hvad er det, som du søger der nu på den der ukendte vej? Jamen, der kan være flere forskellige måder, eller grund til at sadle om, kan man sige, ikke? Altså, det kan være, at man søger efter noget nyt, noget spændende, i forhold til det kedelige, noget, ja, måske også noget utrygt, eller noget lidt farligt, og kommer og bringer sig selv lidt i spil. Gør sig selv mere levende. Kan være en grund til at søge nye veje, eller sadle om. Men det kan også være nødvendigheden af, at den vej, man kender, den trygge vej, måske også er lidt utryg. Okay, ja. Altså, så det er lidt ja. At det er ligegyldigt næsten hvilken vej, eller hvad? Altså, jeg får sådan et billede af, når du fortæller sådan der, så får jeg et billede af, om du tager den lige vej, eller den vej, du er vant til at ride på, kan i virkeligheden måske også være lidt utryg, og den anden vej kan det ukendte, er der også en vis utryghed i. Ja. Hvad er det modsatte af utryg? Ja, umiddelbart er det jo tryghed. Hvad er det gode? Afslapning også. Ja. Tryghed, afslapning. Hvad er det gode ved det? Ved utryghed, eller? Ja. Nej, det er tryghed. Utryghed, undskyld. Ja, men der er noget godt og noget skidt ved det. Altså, jeg tænker, utryghed. Det gode ved utryghed er, at så er man sådan lidt i alarmberedskab på stikkerne på arbejde. Og kan ikke tillade sig at køre på automatpilot eller slappe af. Ja. Men altså, man skal nok yde en indsats, kan man sige, for ligesom at kunne være i det utrygge. Og det kan handle om at risikoafdække eller træffe nogle foranstaltninger.
i hvert fald aktivitet. Utryghed avler aktivitet. Hvor tryghed måske i sig selv er, tænker jeg, for mig er det i hvert fald, det er fedt at være tryg, god følelse, men at den også nemt kan lede til passivitet, hedder det. Ja. Passivitet. Og lidt blive en sovepude måske også. Okay. Findes der sådan en mellemstation mellem det her, det utrygge og det trygge? Er det et begreb, du sådan kan se for dig? En mellemvej? Ja, eller en blanding. En blanding, ja. Hvordan ser det ud? Det kan se ud på 2 måder. Altså enten, og det kan være livet som en helhed, eller det kan være en jobsituation, eller et forhold, eller at man den ene måde kunne være at have et trygt fundament. Okay. Og så krydder det med utrygge elementer, havde jeg sagt. Altså, at fundamentet ikke holder? Ja, eller at man en gang lige stikker af fra fundamentet, sadler om momentant og prøver noget af. Og, det var farligt eller utrygt, eller tilbage til basen, og så er man tilbage på i vante omgivelser, eller den kendte retning. Men det kunne også være omvendt, altså hvor fundamentet måske er utrygt, og man så en gang står af i ræset, tænker jeg, I klapper hesten for at blive i det sprog. Ja. Hvor er der rarest at være? Ja, for mig er det trygheden, det kendte. Det kendte? Ja. Men også, ja, man kommer til at tænke på din samtale fra før, ikke? At der er jo energi i, ikke meget energi i det kendte. Så også, som du siger, det her med at sadle om, altså forandringen. Ud af den ulige vej. Ja, lige nøjagtigt, eller man måske forandrer hen imod noget, som vi ikke kender. Ja. Lidt noget nyt, som måske kan man se konturen af det, men der er stadig meget indhold, der mangler at blive fyldt i forandringen. Altså der er der rigtig energi. Ja. Og energi er ikke kun energi, både positiv og negativ energi, tænker jeg. Altså både noget positiv energi som aktivitet og spænding og nysgerrighed. Men også den negative energi, eller hvis de skal lades, men altså det her med risikoafdækning eller angst, fyldthed eller nervøsitet, det er også. Men der er noget på spil, der man er levende i hvert fald, kan man sige, i omsætningen. Hvordan mærker du den der utryghed? Hvordan mærkes det? Som noget tungt i maven, ja. Og trygheden som noget hvad? Som noget... Jeg vil lige vil sige, først vil jeg tænke, at det mærker jeg ikke, men måske som noget tungt udenom. Okay. Noget tungt, der er udenom det utrygge? Nej, udenom mig. Altså, udenom dig? Okay. Altså lidt en dyne. Altså, så, ja. Nu er det ikke bare tungt. Ja, okay. Altså, hvor det trygge er. Ja, det er fedt nok, og så kan jeg sidde her, men det synes jeg egentlig også er tungt, det trygge, men tungt. På en anden måde. Tungt udefra, hvor det utrygge er tungt indenfra. Ja. Måske. Okay. Er der noget skønt i det utrygge? Hvis man kan bruge det udtryk. Kan utryghed være skønt? Ja, det kan i hvert fald... Ja. Det kan det sikkert godt. Men jeg tænker, det skønne i utrygheden er, at jeg vil sige, at der kommer noget trygt efterfølgende. At det er nok skønt at mærke, at man lever.
Okay, så du forbinder det noget med det her med at leve? Ja, det her med at mærke og energi også, altså hvor det har vi nok brug for en gang imellem, og lige at komme ud på kanten. Ja. Og mærke efter. Mm. Altså, og finde kanten. Så det du beskrev før i forhold til, at det var også noget tungt, men så alligevel også en beskrivelse af det her med at leve livet, og noget energifyldt. Ja, ja. Altså, er der noget kontrast der, eller er det to forskellige ting? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er tungt. Jeg synes, det er også ubehageligt. Altså, tungt på en ubehagelig måde. Okay. Men hvis jeg tillader mig selv at være i det, og mærke efter, altså, så kan jeg godt få noget skønt, eller noget positivt ud af det, altså, fordi jeg kan mærke mig selv der. Ikke? Så der er en sammenhæng i det tunge, og også det at mærke noget energi i det alligevel, ikke? Mm. Det er det, du beskriver. Ja. Mm. Er der noget grimt i det? Ja, det synes jeg umiddelbart, det der. Kan du beskrive det? Så jeg får et billede på det? Ja, altså, jeg tænker rodet, ustruktureret, meningsløst i hvert fald i øjeblikket. Altså, så det er hele den der spillebane eller plads for det utrygge er noget midlertidigt, som godt kan altså i min egen optik se grimt ud. Hvis det rodet. Rodet og ustruktureret. Ja, og grimt. Og grimt. Men at der også godt kan komme noget skønt ud af det. Ja. Så det kunne godt være både skønt og grimt? Ja, absolut. Ja. Okay. Er der noget frihed i det udtryk? Ja, det tror jeg i høj grad. Måske er det lige nok der, den er. Friheden. Fordi jeg tror, at det at være på den der utrygge plads, man skal kalde det, og komme ud på kanten og mærke efter, og det er der, man finder sig selv. Og det der finder sine egne grænser. Og når man ligesom har fundet dem, kan man sige, og har været helt derude og kigget ud over afgrunden, og accepterer, at der går grænsen, så tror jeg også, man er fri. Skal vi ikke stå? Jo.